Når de voksne taler om krig, så er det typisk sådan noget her, de mener. Soldater fra 2 lande, der begge kæmper for at vinde, og blandt andet bruger våben. Det kunne for eksempel oversættes til, at 2. 5. klasser på den samme skole får at vide, at der er matematikprøve, og den klasse, der vinder, de får lov til at vælge, hvor vi skal hen på lejrtur. Begge klasser ved, hvornår konkurrencen starter, og hvornår konkurrencen slutter. Der er altså regler og rammer. Men så er der hybridkrigen. Og den er straks sværere at genkende, fordi hybridkrigen, den bruger ikke våben. Hybridkrig handler om skjulte taktikker. At den ene part tyvstarter og snyder sig til fordele, så de kan vinde over det andet hold, som ikke har opdaget, at krigen er gået i gang. Og det kunne for eksempel se sådan her ud. Den ene klasse sender en snydebesked til den anden om, at matematikprøven er aflyst. Der er ikke nogen, der skal have skoletasker med, for de skal have vikar og se film. Han kan også snige sig ind på fjendens halvdel, Uden at der er nogen, der kan kende ham, og så kan han lave ballade. Han kan pifte cyklerne hos den klasse, han gerne vil vinde over, så de ikke kan komme med på lejrturen. Han kan også sprede et rygte, der gør, at de 2 klasser bliver sure på hinanden. Jeg ved, at den anden 5. klasse får slik af lærerne hver dag. I bund og grund er en hybridkrig altså en krig, hvor der bliver brugt skjulte og beskidte tricks til egen fordel.